Jeg snakker meget om rent drikkevand, og lige bag mig, der ligger Ebberup Vandværk, som ligger under 1 kilometer fra, hvor jeg bor. Og de har gjort noget sindssygt smart. Følg med. For de har nemlig købt lige knap 6 hektar jord. Det har de omlagt til fredskov. Det er simpelthen for at beskytte mod for eksempel pesticider, som der kom ned i grundvandsboringen hernede under før, da det var en mark. Og hvis ikke det var nok i sig selv, så har de altså også lavet en lille bålplads. De har lavet et shelter, man kan sove i. Og så har de lavet et lille hus, man kan sidde og spise sin aftensmad i, når nu man har brugt bålpladsen. Derudover har de også lavet stisystemer, så man for eksempel kan gå en lille tur med sin hund. Og har vi den der. Det er altså både beskyttelse af vores grundland, og det er rekreativ natur, som vi mennesker og dyr kan nyde. Det er skidesmart. Det skal vi have mere af.